Hej folkens, Glow Queen her. Det var i dag, jeg skulle spille Paranormal, som der er et gyserspil. It's Friday, Og July 1st, ja, 2011. Hello, my name is Mattel Clark. I'm an artist, and I've come to believe that my house is haunted. Lately, things have been going bump in the night. A lot. So, I've set up cameras around my studio, and I've got one here, and I've started recording things to try and prove to people that I'm not going crazy. This is the studio. This is where the magic happens. Don't mind the posing mannequins. I picked those up at Amazon. They help me visualize the 3D space when I'm working on my sculptures. There's some works in progress over there on the mat. Hopefully something will happen here in a second. Really trying to show that this is real and that I'm not trying to get famous on the internet. okay. Vi starter med at komme ned i en stue, kan jeg se. Der er nogle døre, så der må være nogle rum. Nogle forskellige rum. Jeg prøver at gå herind. Der ligger nogle papkasser rundt omkring. Og nogle colaer, men ellers så er der ikke rigtig noget at bemærke. Der må være et loft heroppe. Jeg tror, at jeg prøver at gå op og se, hvad der er. Tænder min lommelygt. Der er heller ikke rigtig noget heroppe. Der er nogle møbler og nogle papkasser og ja. Der er egentlig ikke rigtig noget uhyggeligt ved det. September 11th, 1984. Okay, der var en dør, der knirkede. Kan jeg vide, hvor det kommer fra? Så står der nogle dukker rundt omkring. Jeg tror, jeg går ud i køkkenet. Jeg vil prøve at se, om lydene kommer derude fra. Kommer der nogle meget underlige lyde. Men ellers så er der ikke rigtig noget her. Jeg tror, jeg går ud i haven og kigger, om der er noget derude. Der lød det, som om der var nogen, der bankede igen. Jeg ved ikke rigtig. Prøv lige at se ude i haven stadigvæk. Der var noget, der faldt ned. Ja. Og et kødben, tror jeg det er. Rest in peace, boy. Det er nok en hund, der er begravet. Kan jeg vide, om det var lyde ude fra køkkenet igen? Og så er der en hund over på den anden side af hegnet. Jeg tror, jeg prøver at gå ind igen. Der lukkede jeg døren. Den der. Og så er der kommet en blodig hånd på vinduet, kan jeg se. Så kan jeg høre, der er en telefon, der ringer. Lyder det som om. Okay, jeg tror jeg lukker for vandet først. Sådan der. Hvor er den telefon? Der var den. Hello, Hello, is this Mattel? Dr. Powell? Yes, hi. I'm calling you to discuss what I've determined Hello, about your Cindy. situation. What you described to me is the classic case of a poltergeist presence. A haunting, if you will. You described moving objects, noises at night, things like that. Has this continued?
It's gotten way worse. Whatever it is, it's not happy that I'm here, and some serious shit has been happening. I see. Well, do you get the feeling that it wants to harm you in any way? Has it tried to communicate at all? I get the feeling that it wants me dead and gone, to be honest with you. That Ouija board that I set up at the... Don't use a Ouija board. If you do, you're letting this entity know that you're willing to communicate with it. Then how the hell else do I get rid of it? You can't. Communicating with it will only make things worse. If things are accelerating, you may not be safe. If you leave, it will more than likely follow you, no matter where or how far you go. Do you understand me? I guess. So where do we go from here? There's nothing you can do alone. But I am going to help you as best I can. I'm going to give you the number of a colleague of mine. The battery's He's a demonologist. We've been friends for many years. I can at least charge it This by my sort of bed when I'm sleeping situation is tonight. something that he can help you with explicitly. Number Okay, is det må jeg lige vente. Dr. Powell. Det er nødt til at finde en seng. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå ovenpå for at se, om der er en seng. Og BT, at der er en seng heroppe. Godt. Jeg tror bare, jeg skynder mig og lægger mig til at sove. Der er en stol, der rykker sig, kan jeg se. Sker der ikke mere? Nå. Okay. Jeg tror, jeg prøver at gå herud og se, hvad der er. Der kom et babyhoved frem inde i spejlet. Faktisk et temmelig stort badeværelse, synes jeg. Det lød som om, at der var et eller andet, der gik i stykker herude. Jeg kan ikke rigtig se noget, der er gået i stykker, eller er faldet på gulvet. Så er der en, der leger med lyset også. Og igen noget, der banker. Det lyder som om, det kommer nedefra. Og meget underlige malerier. Jeg ved, hvor det var, at der var en, der bankede. Der er låst. Nu ringer telefonen igen, tror jeg. Jeg ved, hvem det så er. Meget underlige lyde, der kommer. Jeg ved ikke, om det er noget med forbindelsen, eller om det bare er en underlig fyr. Okay. Jeg tror, jeg går derover. Der har jeg ikke været før. Into the grave
graveyard shift with me. Hvad er det for nogle lyde? Older guys. I got a nice list of tracks for you all. Okay. Starting with this one. Jeg tror, det kommer fra bilen. Måske en bilradio, der står tændt. Men jeg kan ikke rigtig komme ind i bilen. Jeg kan ikke rigtig gøre noget herinde, faktisk. Der står bare nogle papkasser rundt omkring, og det ligner sådan et slags værksted, faktisk. Prøv at gå ud igen. Er det herovre, der er nogen, der banker måske? Nej, jeg kan i hvert fald ikke åbne døren. No, han er kommet til at stå deroppe. Så ligger der endnu June et 27th, dokument. 1983. Gider jeg ikke at læse lige nu. Hvad var det? Hvor kom den lyd fra? Stolene er sat op på bordet. Nej, jeg kan ikke ringe til nogen i hvert fald. Jeg kan kun tage telefonen, tror jeg. Når der er nogen, der ringer til mig. Prøv at gå herud igen. Det kan være, der er sket noget herude. Og igen noget, der bankede. Det ser heller ikke ud, som om der er sket noget heroppe. September 11th, 1984. He's toying with me. Prøv at gå ned igen. Der er mange forskellige malerier rundt omkring, synes jeg. Hvad var det? Jeg ved, hvem der har skrevet det deroppe på væggen. Der var et eller andet i sofaen, jeg kunne tage åbenbart. Got mail. Okay. Jeg kan ikke rigtig se noget på computeren. Got mail. Hvor er den mail fra? Der er der blevet tegnet noget på den der, siden jeg var der før. Det ligner en af de der dukker der, faktisk. Got mail. Jamen, hvor er den mail henne? Nu bliver jeg bliver nødt til at gå op og sove nu, kan jeg se. Bare jeg ikke... Jeg tror, jeg bliver nødt til at løbe lidt for at kunne nå det. Ja, den må jeg se om lidt. Ej. Kom nu. Nej. Skynd dig. Jeg tror, jeg når det. Der er en masse underlige lyde, men jeg bliver nødt til at sove nu. Ja. Så er der noget, der sker med lyset, kan jeg se. Det bliver lidt stærkere. Så bliver det sværere igen. Lyden af en dør, der bliver låst, tror jeg. Og igen det med lyset, der bliver stærkere. Okay. Der står der et pengeskab der, gør det?
Det ligner det. Jeg kan ikke rigtig åbne det. Hvad er det? Det lyder som en alarm. Eller det er en alarm, tror jeg. Jeg ved, om det kommer ned fra køkkenet. You've got mail. Hvad sker der? Hvad er det, de brænder? You leave, You've got mail. there is no heaven. Hvad sker der lige? Wow. Okay. Hvor kommer den der alarm fra? House is evil, står der på væggen. Så er der en masse underlig maling her på gulvet. Er det lige, der sker? Wow. Så, bare hun ikke står der. Jeg ved, om hun er gået derop. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå det op. Og bare der ikke er noget. Er hun mon heroppe? Ser det ikke ud til. Jeg tror, jeg går ned igen. Der er godt nok mange underlige lyde, synes jeg. Sig mig, hvor kommer den lyd fra? Er det herude fra? California is a great state. Det lyder som om, der ikke er noget signal på radioen. Men ellers er der da ikke rigtig noget herude. Er det den der? Det var det. Så er det her. Nu blev den slukket. Jeg tror, min telefon ringer igen. Abby, hey. Hey, I just got off the phone with Kyle. He said you were having trouble with your house or something. Is everything okay? You mean Kyle was actually concerned? No. Kyle was Jeg complaining tror like lige, he jeg skal usually slukke does. den her. Don't take it personally, though. Kyle's never lost a pet. I don't think he's ever had a pet. Corey was a good dog. Finding him the way you did? Well, it's no wonder you'd be stressed out. Yeah. Og lysekronen Anyway, bevæger sig. Kyle and Heather and I are meeting up at Gringo's later tonight if you want to come along. I don't know, Abby. I'm a little tired. All right. Well, if you change your mind, I'll keep it in mind. bye. See you around, Abby. Okay. Der var godt nok mange lyde. Jeg tror, jeg skal til at ovenpå igen. Se om der er sket noget nyt deroppe. Hvad er det, der banker sådan? You've got mail.
Men jeg kan jo ikke rigtig se den mail på computeren. Jo. Der kom et eller andet billede frem. Der kommer mange billeder frem. Der er i hvert fald noget med en kirkegård der. Og nogle børn. Nå, jeg tror, jeg bliver nødt til at gå ovenpå. Jeg tror lige, jeg kan nå herud. Der er heller ikke sket noget, tror jeg. Der gik batteriet rigtig hurtigt ned. Ah, den der stol er væltet. Nå, jeg bliver nødt til at lægge mig, kan jeg se. Og der er igen det med lyset, kan jeg se. Og en eller anden skikkelse, der kommer op ad trappen, tror jeg. Hvor blev det af? Okay. Åh nej. Jeg må ikke sove igen. Hvad gør jeg? Der må være et eller andet nedenunder. Jeg klarer igen med lyset. Jeg tror, jeg faktisk har lidt travlt, hvis at jeg skal nå det, inden mit batteri går død igen. Stop. Leave. No. Nej. Hvad sker der? Bare hun ikke kommer igen. Okay, rørene. Der var nogen herinde, der var... Wow! Oh, shit. Gå væk. Jeg tør ikke gå derind, men jeg bliver nødt til det, hvis jeg skal ind til de rør. Hver gang jeg går derind, så kommer de der mørke farver. June 27th. Ej, jeg kan jo slet ikke komme derind. Hvad gør jeg? Ja, hver gang jeg når hertil, så kan jeg ikke komme længere. Wow. Fuck. Jeg døde. Nå, men tak fordi I så med. Jeg gennemførte desværre ikke den her gang. Vi ses igen på mandag, og jeg håber I liker og subscriber.